Ja. Så er det tid for AT-træning. Det er dagen, hvor det mentale i høj grad kommer i fokus. Jeg er evnen til at køre på den absolute grænse i omkring 20 minutter, afhængig af hvor hurtigt man er. For nogen lidt kortere, for nogen lidt længere. Ideen er, at det er en relativt ukompliceret rute. Der er ikke ret mange højdemeter. Man skal egentlig bare holde til venstre hele tiden. Man kan måske i virkeligheden karakterisere det som Claus Nielsen-træning. Claus Nielsens favorite træning, det er jo 3x20 minutter. Ruten, den hedder populært også Støvlen. Det kan man måske se på Strava, hvorfor den hedder Støvlen. Den starter lige hernede i krydset. Og der er det altså meningen, du skal køre tre runder af den her runde, som vi kører nu. Så nærmer vi os at den første sving, 90 grader sving. Så skal man op her. Vi er ude i Støvlesnuden nu. Så er vi tilbage, hvor vi startede. Det var omgang 1. Det var så den første del af dagens udfordringer. Det tog mig nu her 28 minutter i virkelig stadig tempo. Så jeg vil våge den påstand, at de fleste kan køre det hurtigere. Og der er måske også nogen, der vil komme ned under 20.
Nå, om den anden del. Den foregår så over på den anden side af Skotskovej. Og det er også en støvle. Der også køres tre omgange. Men i modsætning til den anden, så er der lidt flere højdemeter. Der er to stigninger på den. Og så der kører vi med uret. Men det starter her. Støvlehælen, den er så lige hernede ved den her stup. Og så kommer den første af de to stigninger. Så kommer man helt ned til porten her, og starter rundt til højre her. Og så starter den anden stigning, som er noget længere. Det var så en runde. To mere. Jamen, det er så her. Nede for enden af Skotsborgvej, den kommer her. Kører ned, og jernbanen er lige dernede, og så er vandet dernede. Det er så her, den sidste udfordring i dag, den går. Det er en sprint, og der er bonussekunder. Jeg skal lige have regnet ud, hvor mange bonussekunder der er, men i hvert fald er der bonussekunder. Straffen, den starter ved den sten der, og så slutter den op for enden af den her grusvej. Men det kan I se på videoen lige om lidt. Så den er hård, og det er bare at fyre den af. Hvis man gerne vil have en god tid på den afsluttende sprint her, den tredje af dagens udfordringer, så er det en god idé at lige køre herned omkring den her lygtepæl. Der er der sådan en lille sti her, og så kan man lige få den ordentligt op i fart, inden man kører forbi starten af Stravaen, som er cirka her. Og så er det ellers bare at
fyrer til den op ad den her grusvej. Den tager for sådan en slatten 60-årig mountainbike-rytter, tager den måske, hvis jeg virkelig giver den gas, sådan en lige over 3 minutter. Så de fleste af jer vil nok kunne køre den omkring 2.15, 2.20 måske. Af uvisse årsager, så hedder den Kisterbakken. Og jeg ved ikke, det lyder lidt under Kisterbakken, men når man kører, og man er nærmest af det røde felt, så forstår man pludselig, at det er som om, at cyklen den klistrer sig til underlaget. Så kan det være, at der lige kommer en børnehave eller et eller andet, og I gerne vil køre igen. Det må I gerne. Den eneste betingelse er, at den skal være kørt samme dag som de to første udfordringer, de to støvler. Jeg kan se, hvad jeg mener. Der står nogle gange børne herude på vejen, og så kan det være svært at lige komme forbi. Jop! Og det er her, den slutter. Og, men som jeg sagde, det kan være en taktik, når man lige har kørt støvle 2, og så lige kører ned den vej ned, for lige at se, om der er børnehave på vejen, inden man giver den boldgas opad. Men det var den tredje forhindring på dagen. Tiderne bliver lagt sammen til en samlet tid, og så får man bonus afhængig af, hvor hurtigt man var på den her opkørsel her. Og de bliver så trukket fra ens tid, og så finder vi det endelige klassement på den måde.